En masse lys blev tændt aftenen efter, at du tog dit eget liv. De lyste uden for dit værelse, der blev sunget salmer og holdt mindetaler. Skolen havde en psykolog som beredskab det næste stykke tid. En psykolog, som du ventede så længe på. Selvom de fleste vidste, at du var en tikkende bombe.